Hej, jeg hedder Tore, og jeg kommer fra Paddle i Danmark. I den her video får du teknikken til, hvordan du lopper. Loppet er et vigtigt slag og bruges blandt andet til at flytte modstanderen væk fra nettet, sådan så du selv kan overtage det. I og med, at du skal slå opad, så er det vigtigt, at du er under bolden, både med kroppen og med battet. Sørg for, at battets hoved også bliver vinklet opad, da det er den retning, du gerne vil slå slaget. Start med et kort og et lavt tilbagesving. Kom under bolden med battet, og så løft bat og bold opad, ligesom om at du skulle lægge begge dele op på en høj hylde. Når du så gør slaget færdigt, så skal toppen pege opad mod loftet. Jeg har vist slaget med forhånd. Slaget kan laves både med forhånd og baghånd. I baghånden der ser det sådan her ud.